bogserien præsenterer os. Så godt så. Ja, så før julen der spurgte vi ud på efterskoleforeningen. Facebook-gruppen har fået nogle sammenhængsvælge. Der var jo ikke væltet ikke Facebook. Men blandt andet har der et forslag på en sangformaster kvinde, som jeg ikke kendte, men så lærte vi den. Og nu er det faktisk sådan, at ham der har skrevet den, han har sat sin saxofon, men jeg vil gerne spille den. Så nu skal vi lære en ny sang. Ja, men det var en sang, som vi skrev til Bernstorff Mindefortskoles 50-års jubilæum her for 3 år siden. Og det er Kirsten Pram, der har skrevet teksten. Og hun har blandt andet også lavet sammen med Rasmus Boring i forbindelse med sidste landsstævne. Så nu håber jeg, at det er faktisk første gang, at vi synger den uden for skolens rammer i sådan en større forsamling i hvert fald. Så jeg håber, at I vil synge rigtig godt med. Og der er mange vers, så I skal nok gå lige. Og Jakob, han spiller lige et helt vers og omkring det. Og Thomas spiller.